Det, som alle taler om, når de er på festival, udover hvem det er, der spiller musik, og om de har fået scoret, det er tis. Tis, støv, stanken af pis. Hvor skal man tisse henne? Der er rigtig meget, der handler om at tisse. Theo fra DTU, I har ligesom taget sagen i egen hånd, kan man sige, og få gjort noget ved det her. I har lavet dem her, der i virkeligheden lidt ligner en plakat, der er foldet lidt op. Og jeg kan se, der faktisk er en, der er i gang derovre og bruger. Og han rammer ikke så godt herover, Theo. Kan du se det? Nå, nu tisser han bare ned. Hvordan fungerer det? Jamen, det fungerer sådan set ligesom et helt almindeligt pissoir. Okay. Forskellen er bare, at den er lavet ud af en 1 mm tynd plastikdug, som rulles op. Så i stedet for at være lavet af stål og veje over 100 kilo, så vejer den under 2 kilo. Og noget af det vigtigste er, at det lugter overhovedet ikke. Det er svært i fjernsyn, men man kan virkelig ikke lugte noget. Det handler selvfølgelig om at minimere lugtgener, men også i høj grad om at minimere den indskrænkning af gangareal, som der ofte er, fordi at der efter et par dage kommer til at ligge simpelthen kæmpe vandpytter af pis, som er til gene. Pispytter, faktisk. Ja, lige præcis. Ja. Som er til gene for både festivalgængerne, men også for Roskilde Festivals logistikforhold. Meget smart, hvis man er dreng. Man går hen og så svaber ud, tisser ned i revnen, ind igen med den, og så går man. Altså, hvad gør jeg? Ja, det her det er en løsning, som er tilegnet til mænd. Ja. Den til piger, den ligger stadig på tegnebrættet. Det er en lidt større udfordring. Okay. Det kan være, den kommer næste år. Altså, ja, fordi jeg kan jo reelt ikke. Nej, jeg kan slet ikke ramme eller noget, jo. Det vil simpelthen være for besværligt, ikke? Er det ikke bare mega smart? Jo, det er fantastisk. Jeg er helt ekset med alle de pisfaciliteter, man har. Men synes du ikke, det er lidt synd for os piger? Vi kan jo ikke bruge dem. Til gengæld har I første ret på alle toiletterne. Har vi? Vil jeg få en forlom med dig, hvis det var? Selvfølgelig vil du det. Okay. Theo, skal du ikke tilfældigvis tisse? Faktisk ikke lige nu. Er du sikker? Jeg kan godt prøve. Prøv lige. Jeg prøver. Ja. Jeg skal nok lade være med at kigge for meget. Kun lidt. Skal jeg prøve at sige som rindende vand? Nej, nu kommer det! Nu kører det. Flot, Theo! Sådan! Du skulle faktisk tisse ret meget. Ja, det skulle jeg faktisk. Okay, hvor vasker man hænder henne? Det gør man ikke. Det gør man ikke. Nå, Det er pissoir, det er ikke en håndvask. Så vil jeg give dig hånden, så vil jeg bare lige... sådan. Tak for det.